my first time here. Okay, kill. But not the first time in a dark room. Who are you here with tonight? Hur går det annars i livet då som Big City-gay? Behandlar männen dig ordentligt? Ja. Hvis du har lyst, må du også bare blive at sove. Hej. Kom indenfor. Tak. Jeg hedder William. Det er et pænt navn. Jeg har selv valgt det. Godt valg. Det lød som om, I havde det sjovt i går. Ska ni ses igen? Du arbejder i Adonis. Har du været der? Nej. Johan, når hun skal rundt, skal ikke være herinde. Det her sted, der kommer mænd for at have sex med mænd, forstår du det? Vill man ha någonting här i livet så måste man själv gå ut och ta det. Jeg har brug for, at du ser, hvor jeg er. Er det for en lukket klub, I har? Lad være. Kan du godt selv komme hjem? Boys.